men... En bjørnebandit. Så er det min tur, ikke? Ved du hvad, hva? Nej. Min kone er jeg, ikke? Hvad hedder hun? Hvem? Din kone. Hun er Elisabeth. Nå. Vi bliver klippet ned ved en damefrisør, som hedder Johnny Morgens. Johnny Morgens? Ja. Han er lidt femtid, men hvad ved jeg om det? Nu er jeg sorte pære. Men den her, der kan vi få rabat. Nå, hvordan det? Det er ret smart, fordi vi kan få to klip til én klipspris. Det er sgu billigt. Det bliver det. Ja. Hvordan bliver det så, når man bliver klippet dernede? Hvad ved jeg om det? Det er ligesom min kones. Nå. Det er sgu meget pænt. Så er vi tilbage i studiet. Vi er tilbage med sku, ikke hunden på hårene. Vi så før, at Lars valgte den forkerte pige, hvis man kan sige det. Han valgte først en pige på udseende, men efter 5 minutters nærmere bekendtskab valgte han en helt anden pige. Nu gentager vi lejen. Nana får chancen for at vælge mellem 3 dejlige drenge. Og Nana, hvis man lige sige, er 15 år. Og vi skal sige, at de her 3 drenge har kun det til fælles, at de alle sammen går på Sankt Anne Gymnasium. Og Nana har aldrig set nogen af dem før. En af dem vil I genkende, men det gør Nana altså ikke. Er du klar, Nana? Ja. Og værsgo. 3 flotte fyre. Og du får en lille smule betænkningstid til at vælge mellem højre, venstre og midten. Og drengene selvfølgelig siger ikke en lyd. Og når du har bestemt dig, Nana, og det er jo altså på udseende, så siger du bare til... Højre, venstre eller midten? Jeg siger højre. Du siger højre. Og det er yderst til højre. Skal vi lige stå, så alle kan se højre, så vi ved, hvem det er? Ja, og så tror jeg, at vi skal lukke igen. Og ligesom før går Cecilia og Mette nu om og bytter om på personerne deromme, giver mit A, B og C-skilt på. Og det, du skal gøre nu, det er altså gennem dine spørgsmål og deres svar, og altså ikke deres udseende, finde ud af, hvem af dem, der passer bedst til dig. Og det får du sådan små 5 minutter til. Er du med på det? Ja. Og du får også en notesbog her, ligesom før. Og der vil jeg råde dig til at skrive ned, hvad du får svar. Så er det lettere at vurdere bagefter. Ja, men vi siger værsgo til jer. Hvilken film vil A se, hvis vi skulle i biografen? Jeg vil nok se en tegnefilm. Hvilken slags tegnefilm? En sjov tegnefilm. Hvilken film vil B se? Jeg kunne godt tænke mig at gå ind og se... Jeg ved, at Gøgeredden er kommet op igen. Den kunne jeg godt gå ind og se igen. Hvad går der ellers? Mit liv som hund kunne jeg virkelig godt tænke mig at gå ind og se. Hvilken vil se? Se. Jeg tror ikke, den går der for tiden, men ellers ville jeg gerne se Ilddansen. Den kender jeg ikke. Hvad handler den om? Det er en spansk film, som handler om en lidt speciel kærlighedsdrama i en cigøjnerby. Der er sådan lidt spansk over se, kan man sige. Til hovedpersonen har en meget stor næse, for eksempel. Hvad vil A synes, at vi skulle foretage os efter filmen? Så. Gå på Burger King eller sådan noget? Hvad vil B synes? Nu skal vi jo altså have nogle ærlige svar. Er sådan den perfekte gentleman, jeg er, så vil jeg jo nok overlade det til dig, men jeg kunne forestille mig... Gud, ja, det må man ikke sige i fjernsynet, men ja, for eksempel gå enten i huset, eller på Krasnapolsk, eller i U-matic, eller andet dansk stil. Gå ud og mores. Så de mondæne cafésteder i København? Ja, det kan man vel godt sige, at det er. Så mondæne er de vel heller ikke. Hvad vil C lave? Jeg tror også, at jeg vil foreslå noget stil med, at vi gik ud og drak nogle øl. Jeg har jo sagt i et ungdomsprogram. Nå. No.
Hvilken slags musik hører af? Funkmusik og rytmisk musik i det hele taget. Og B? Vil du høre alt, hvad jeg hører? Jeg hører... jeg hører næsten alt slags musik. Det er meget lidt musik, jeg hører. Jeg hører meget klassisk. Samtidig hører jeg meget både funk og rock og new wave. Og man kan jo ikke undgå at høre noget disco på radioen en gang imellem. Altså, men udover det, så må jeg nok sige, at jazz kan jeg godt lide at høre. Jeg kan godt lide jazz og sådan noget. Hvad med C? Ja, det er jo nok noget i samme stil med B's svar, men jeg kan da sige, et hovedbane, det vil nok være sådan noget som Genesis. Og så har jeg en vis flørt fra svensk folkemusik. Svensk folkemusik er spændende. Vise sanger og sådan noget. Ja. Hvad vil I foretage jer en fredag eller lørdag aften, hvis man skulle gå i byen og have det sjovt? Andet end gå i biografen. Hvem spørger du? A. Jeg kunne godt tænke mig at gå ud og spise og have det lidt hyggeligt der, og så... Ja, hvad kan man foretage sig bagefter? Man kan eventuelt gå hjem til... Hvis man er sammen med en, gå hjem til en af parterne, og så hygge sig derhjemme. Og så er det jo så op til en selv, hvad man så kunne gøre derhjemme. Producer of cut. Hvor vil du gå hen og spise? Det ved jeg simpelthen ikke. Burger King, det sagde du før. Ja. Ej, det ville jeg nok ikke gøre på sådan en aften, men... ja, en eller anden restaurant. En eller anden hyggelig restaurant. Hvad med B? Det kommer meget an på. Altså, jeg synes, det med at gå ud og spise er en god idé. Hvis man føler for at få noget mad, altså. Det gør man jo ret tit, synes jeg. Sidste spørgsmål nu. Til C. Jamen, jeg mangler C. Ja. Så lad ham svare, så. Ja. Selvfølgelig skal man gå ud og spise, og jeg vil foreslå en spansk restaurant eller en græsk eventuelt. Derefter vil jeg så foreslå, at vi gik ud og hørte noget levende musik. For eksempel i huset, som jo er en af de billigere steder. Og hvis du så havde lyst til det ville jeg nok ikke have, så kunne vi så gå ud og danse disco. Ja, er det nok? Nu skal Nana have tid til at lige kigge igennem og vælge, hvem af de tre hun helst. Jeg tror lige, vi skal vente en lille smule sådan her. Har du et rimelig klart billede? Ja. Du skal ikke være bange for at bruge noget tid, altså. Det må blive B, tror jeg. Det bliver B. Det bliver B. Det var... Jamen, tror du, det er? Så du selv skal tro på. Hvad så du, du sagde i 44? Jeg ved ikke. Jeg regner med højre. Jeg ved det ikke. Du tror, det er det samme, som du valgte? Ja, jeg ved det ikke. Skal vi ikke prøve at åbne døren? Jo, lad os se det. Åh! Finger, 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 finger. Ja, ja. Ja, som vi kan se, så kan man altså godt skure hunden mod hårene nogle gange. Men vi har også oplevet det den modsatte vej. Og man er tit utrolig hurtig til at sætte folk i bås og bestemme sig for, hvad de mennesker indeholder alene på deres udseende. Nu skal vi møde nogle andre unge, som også leger lidt med typer, som leger med deres udseende. Og det er Ivan Rode, der har været ude og lave et indslag til os, og har blandt andet besøgt Gøglerskolen. Men jeg rykker lige lidt til. Der er også vandet under øjet, fordi de rynker. Man har sådan pose under øjnene. Mm-hmm. Maling sidder fast. Nej, ikke dem. Det, vi har nogle andre. Jeg ved ikke rigtig, hvor de er henne. Vi har dem der... Den røde måske engang. Jeg kommer fra en lille provinsby helt oppe i Nykøbing, Sjælland. Og jeg er gået i folkeskolen ud af 10. klasse, hvor jeg så tog
et år på højskole på Fyn. Det er 10 måneder, ikke? Og så gik jeg sådan hele sommerferien der. Og så havnede jeg her på Gøjleskolen. Nu, du har ændret image fra i løbet af den tid. Ja. Kan du fortælle om det? Ja, jeg har været, da jeg gik i den der folkeskole, der var jeg den der sådan pæne disker, ikke? Med fint hår og mærketøj og alt sådan noget perfekt, noget cardigans og de rigtige bukser og sådan noget, ikke? Altså, sådan en type vej, ikke? Og, men hvorfor altså, var du det? Det var fordi, at jeg var død usikker og sådan noget, ikke? Jeg var meget usikker og sådan noget, og så gemte man sig bag sådan en facade der, ikke? Så var man med i klikken og sådan noget, så var man fri for at vise sin usikkerhed så meget. Og så, men altså, det blev hurtigt pillet af mig, da jeg kom på den der højskole. Hvordan? Ved jeg, altså, man behøver ikke at gemme sig nogen bag nogen facade og sådan, altså. Folk tager bare ind, som man er, ikke? Man behøver ikke at være den perfekte. Hvordan fandt du af det? Ved alle de andre rende rundt i lange underbukser og alt muligt, ikke? Altså, og var bare sig selv, ikke? Sådan afslappet, uden at de skulle stå foran spejlet en hel time om morgenen, ikke? Inden de kunne gå ud for en dør. Hvordan var dit møde med den verden? Det var sådan, da jeg kom derover, så sagde jeg, gud, skal jeg virkelig gå sammen med sådan nogle mennesker i 10 måneder, ikke? Altså, tog mig til panden og sådan noget. Men altså, det, jeg skulle være glad for at gå derover. Er der ikke facade på en højskole? Er der ikke facade i lange underbukser? Jo, det er der nok, ikke? Derovre, der er nok bare ind og gå i sådan noget tøj, ikke? Altså, i stedet for det andet der, ikke? Cardigans og mærketøj og sådan noget. Der er det bare en anden måde, ikke også? Men det er en rarere måde end den anden der, ikke? Fordi den anden, den der, jeg havde det sådan med, at man skulle hele tiden overgå en hel masse, ikke? Om at være det smarteste og sådan noget, ikke? Det var slet ikke det ræs, det drejede sig om der, vel? Og sådan, jeg har ikke noget sådan behov for at overgå andre nu overhovedet, sådan. Hvorfor tror du, du havde det i folkeskolen? Jo, fordi altså, puberteten og usikker og alt muligt, sådan, der spillede ind. Hvorfor er du havnet her på Gøjleskolen? Det er, fordi jeg har altid godt kunnet lide teater og altid haft lyst med, eller lyst til at arbejde med det. Og så på højskolen der havde jeg 5 måneder med teater, og så kom jeg ud, og jeg havde ikke lyst til at tage HF, selvom der var noget pres og sådan noget. Selvfølgelig skal du da have en HF og sådan noget, ikke? Så hørte jeg om Gøjleskolen, og så ringede jeg herind og hørte, om jeg kunne komme til at gå her. Og det kunne jeg godt. Så jeg startede i september måned. Kan man gemme sig bag en maske på Gøjleskolen? Ja, det kan du godt. Men altså, Der er nogen, og ja, man kan godt gemme sig bag en maske. Gør du det? Altså, det tror jeg, vi alle sammen gør nogle gange. Altså, hvis du har det dårligt eller sådan noget, ikke? Så det tror jeg. Men det er sgu ikke så meget. Hvorfor ikke? Fordi ja, nu plapper jeg bare op, ikke? Altså sådan, snakker med mine venner om de problemer, jeg har, hvis jeg har nogen, ikke? Hvad betyder den maske, du har på der? Det betyder nar. Har du aldrig hørt om naren, der kan lide at blive til grin? Ja, det er vendesælt at vælge frit at drikke vanvide svin. Ved sin varme smelt, og vinen var som isens skarpe spejl. Vandet runder ved sit frie fald, hver klippe kanter og stejl. Fra sit fangeskab i bjergets frysehus, nu banes vej. Og du klukler og løber ned ad bakken, som en bæk i leg. Du strømmer let og lader livets blod, mod solskin blandes op.
aldrig mere vil du igen gå op som is i en spids på bjergets top. Ja, altså det var egentlig en tilfældighed, at jeg kom herud. Det var noget med, at jeg skulle have været ud og rejse med en veninde, som ikke ville afsted alligevel, fordi hun havde fået sig en kæreste. Og så hørte jeg om skolen her, og tog herud og kiggede. Og så synes jeg, det så spændende ud. Så jeg også altid interesseret mig for teater, så var det jo ikke dårligt at finde sådan et sted her. Hvad skal du bruge det til? Ja, altså, jeg har ikke sådan noget konkret, jeg skal bruge det til andet, end at jeg synes, det var spændende at arbejde med min krop, ikke? Og arbejde mere seriøst med teater, end jeg har gjort før, fordi jeg har kun været med i nogle skolekomedier og sådan noget, som jeg ikke har synes har været altså krævende nok af mig, også fordi der var nogle stykker, der var skrevet i forvejen, og her har jeg mulighed for selv at lave nogle ting også. Hvorfor går du ikke på EFG eller en anden uddannelse? Altså, jeg har faktisk gået i gymnasiet, har også fået studentereksamen. Og jeg ved ikke, jeg regner måske at gå videre med en uddannelse på et tidspunkt, ikke? Men jeg havde brug for at tage en pause. Jeg tror, der er mange, der går i gang med en uddannelse, bare for at få et job, hvor de kan tjene penge, altså. Bøffer! Halvanden til to timer om dagen, 6 dage om ugen, og det er meget koncentreret træning, jeg træner, og jeg gør det, at jeg træner 2 muskelgrupper om dagen, for ligesom at mine muskelgrupper også får en hviledag en gang imellem. Altså, du kan ikke blive ved med at køre på dine muskler hele tiden, du skal også give dem fred og ro en enkelt dag. De skal have lov til at slappe af. Hvad er dit mål med at dyrke bodybuilding? Mit mål er at få en krop, som jeg kan være rigtig stolt af, og som jeg kan se, jeg selv har bygget på og fået resultater af at bygge på. Og så nu mit mesterskab, det er selvfølgelig at vinde. Når nu jeg stiller op til april. Hvad er det, du stiller op i der? Det er at begynde mesterskabet. Nu siger du, at det handler om at bygge din krop op. Ja. Du er ikke bange for at blive maskulin? Nej, for det kan slet ikke lade sig gøre. Fordi for at blive maskulin, skal det jo have det mandlige kønshormon i dig, og det har jeg ikke. Og jeg kan også selv sige stop, når jeg ikke vil have større muskler. Så det er jeg ikke bange for. Synes du, du er feminin nu? Ja, det synes jeg, jeg er. Og det vil jeg blive ved med at være, fordi at jeg samtidig med min træning, så underviser jeg aerobic. Jeg hele året, hvor jeg har min egen hold, og det gør, at man er smidig, og ved at virke maskulin, det gør jo, at man får en stiv gang, og ikke kan spænde af. Og det kan jeg ved at jeg kombinerer min bodybuilding med aerobic. Hvorfor er det så vigtigt for dig at ændre på dit image? Mit image vil jeg egentlig ikke ændre på, men jeg vil ændre på min krop. I det, jeg bygger på den, og ja, man får det bedre, hvis det er, man har en veltrænet krop. Altså, muskler vil jo altid være pænere end fedt. Og da jeg går meget op
i min egen krop og gerne vil se pæn ud og have en krop, jeg kan være stolt af, så træner jeg det, og det er derfor, det er vigtigt for mig. Du vil gerne have en krop, du kan være stolt af? Ja. Nu lægger man også mærke til, at du ser meget i spejl, når du laver nogle af øvelserne. Ja. Du er ikke bange for at blive for egocentreret? Nej, det er jeg ikke, for det har jeg nogen, der kan holde mig ned på jorden med, så det tror jeg ikke, jeg skal være bange for. Men? Man bliver det. Altså, man bliver det til en vis grænse, ikke? Det er klart. Jeg beklager mig denne lille forstyrrelse. Nogle mennesker skal bare ødelægge det for alle andre, ja? Jeg vil nu præsentere mig selv som det sidste nummer. Ildpustning. Det er en meget farlig og koncentrationskrævende nummer. Så vil jeg bede om den største mulige ro. Jeg havde lyst til at være lidt kreativ i stedet for at være en del i systemet. Kan du fortælle lidt om din fortid? Jeg er gået i folkeskolen, ligesom alle andre småbørn. Så er jeg kommet i gymnasiet lige fra folkeskolen. Og det brugte jeg 5 år på at være i gymnasiet. Det tog mig 5 år til at tage min studentereksamen. Det bliver man ikke til en skid af. Men det tog mig 5 år, fordi jeg ikke havde lyst. Kan du fortælle lidt om, hvordan du oplevede det at gå på gymnasiet? Jeg oplevede det som meget spildtid egentlig, på en måde. Selvfølgelig lærer man en masse basale ting. Man lærer at blive bedre til regning, matematik, dansk, skrive længere stile, formulere sig bedre, vide mere historie osv. Masse. Hvad oplevede jeg ligesom? Nok mest som tidsspil, fordi at det, altså, i min situation, ikke var det, jeg ville. Ja. Hvordan optrådte du personligt i de 5 år? Personligt, der, altså, jeg skiftede stil hele tiden. Altså, jeg var i, netop fordi man er i fem år i gymnasiet, ikke, så skifter man jo klasser hele tiden. Jeg gik over 2 gange, og kom som sådan, altså, i 3 forskellige klasser. Og altså, det gjorde også, at jeg så måtte skifte stil efter de mennesker, som jeg så blev sat sammen med. Ikke? Og det var forfærdeligt nedbrydende, altså, for ens ego, hvis man kan sige sådan. Ikke? Fordi man hele tiden skal tilpasse sig nogle nye mennesker. Det blev noget med, at man kunne risikere at komme ind i en klasse på et tidspunkt, ikke? Hvor tiden og stilen var fornem. Lidt upper class, så ved jeg. Så det var jo bare ud og drøne ud og bruge en masse penge på sådan noget kedeligt tøj, ikke? Og i en anden klasse oplevede jeg altså mere afslappet, ikke? Altså man skifter ydre efter de mennesker, man er sammen med. Hvorfor gør man det? For at blive accepteret. Det er også for at blive accepteret her på Gøjleskolen, at du har maske på. Og det er for, at vi skal lave noget til jer, jo. Her i studiet har vi nu fået samlet hele IKAST 2. G-klasse plus et par repræsentanter fra Sankt Anne i gymnasium. Og jeg sidder der ved tilskuer på 3 af jeres klassekammerater, der har været med i sku, ikke hunden på hårene. Og Alice,
Du blev jo valgt på udseende i første omgang. Hvad mener du selv, dit tøj udstråler? Det er nok en mest almindelig jysk pige, der hvor jeg kommer fra i hvert fald. Det er... Nogen vil nok synes, det er lidt modbredt. Jeg synes, det er det, jeg bedst kan lide at gå i. Det er sådan et behagelighedsspørgsmål. Ja. Mest. Hvem er de tre drenge, der sidder lige bag ved dig, vil du have valgt på udseende? Jeg ville have valgt ham derovre. Hvem vil du så have valgt efter de 5 minutter snart? Den samme. Hvorfor? Det var hans musiksmag, hans filmsmag, hans måde at snakke på og være på, hans udstråling. Jeg tror, så er forskellen. Nu sidder du lige ved siden af Nana, som jo valgte Lars, som sidder lige ved siden af om bagved. Hvad tror du, der er forskellen på jer to? Altså, sådan i udseende i tøj? Nana, hun er nok... det ved jeg ikke. Hun er lidt mindre modepræget, måske. Eller en anden slags mode. Og hun er nok lidt mere typisk sjællænder. Københavner. Måske mere københavner. Men vil I, ser man ikke sådan ud i IKAST? Er der ikke nogen, der ser sådan ud i IKAST? Jo, det er der også, men det er der også. Måske knap så mange som i København. Udstråler hun for jer som københavner, og hvad er det? Altså? Men jeg synes, altså, hvis man så Nana på gaden, så vil man sige, hold da kæft, hun er hård. Nå. Det synes jeg, altså, når jeg ser Nana.